I spend years in your bridges flat, and I know that fool alone is ill. And if the next taste in your mouth is the drink off flat, then got me wrong like that. Now I can never do that, that's bad. If you say no, I would deal with that. Det er bølle, det er politi, de må kraft. Hvad helvede er det med? Jeg kan ikke finde at parkere ordentligt, mand. Kraft helvede. Så helt lærtekage. Nå, vi skal lige have alle de her driftbiler herinde. Hvis I kører med herovre, og hvis du starter med at line op der, så laver vi en stor bue herovre. Bare hold en bue hele vejen rundt her. Hold da kæft! Nu parkerer helvede til. Nå, nu er det sådan her. I Allingåbro, der er vi faktisk rigtig glade for at være. Og vi er så glade for det, så jeg fik nyt tøj på. Er det fedt? Så er der disco. Det er sådan, så i dag, der har vi haft en masse driftere på besøg. Og de alle sammen kommer ind her. Og jeg håber, I bliver inspireret til enten selv at begynde at drifte, eller så være sponsor for drifting, eller så kan det være helt vildt sejt, hvis I kan finde ud af at lave sådan en lille bue. Okay? Så I holder helt derovre til, så vi fylder det hele med biler. Kan vi gøre det? Ja, sådan. Du er i hjørnet. Det er godt.